Det er ikke kun fysiske produkter, der bliver lanceret her på IFA. Også software fylder en del, og her på Sony stand, der viser de noget, der hedder Curiosity frem. Curiosity, det er en ny tjeneste fra Sony, som kommer som softwareopdatering til flere af deres audio- og videoprodukter. Curiosity består af to tjenester. Først og fremmest musik, som jeg står med her. Det minder lidt om iTunes, men det har den store forskel, at du kan ikke købe noget musik, du kan kun leje det. Men det fungerer ganske godt, og du betaler så et fast beløb hver måned i stil med Wim, som vi kender derhjemmefra. Og så har du så alt den musik her til rådighed. Det er så ikke kun musik, du kan også lege film via Curiosity. For eksempel direkte til din fladskærm, og du kan så se film i både standardkvalitet, men også i HD-kvalitet. En HD-film den koster ca. 35 kroner at leje, hvilket er amerikanske priser, og det er faktisk meget rimeligt. Desværre så ved vi endnu ikke noget om, hvornår det kommer til Danmark, men vi må væbne os med lidt tålmodighed. En ting, vi heldigvis ikke behøver at vente ret længe på, det er PlayStation Move, som jeg står med her. Det kommer til Danmark til oktober, men vi har det faktisk allerede på vej til test til Gear, så inden ret længe, så kan du læse en fuld anmeldelse af det her system og se, om det faktisk virker så godt, som Sony de siger.